Der er vild aktivitet på B93 baner som sædvanlig. En af dem, som er meget aktiv, det er en, som både er sponsor og ungdomstræner. Ham har vi fået en snak med. Jeg hedder Kenneth Olsen, jeg er 41 år. Jeg er indhaver af tøjforretningen Loft på Østerbrogade. Jeg er sponsor i B93, og så træner jeg 2010 og 2007. Så er vi klar til at stille Kenneth et par bevingede spørgsmål. Allerførst, Kenneth. Hvordan får du energien og overskud til at tage to hold og være indehaver af en forretning, og samtidig det også sponsor? Ja, men altså, det er også et spørgsmål selv om gangen, vil jeg sige. Man bruger meget tid på det, men det giver også det giver en anden form for energi, som jeg har savnet rigtig længe. For noget foreningsliv, som man har været del af mit liv i mange år. Men når man bliver selvstændig, så stopper det også lidt, fordi man bliver simpelthen nødt til at stoppe på sin forretning. Og så bliver man nødt til at sætte andet på standby. Nu har jeg fået det ind under huden igen med mine børn, og på endelsvis 7 og 9 år, som begge to er sindssygt glade for at være herovre, og det vil jeg sindssygt gerne bakke op. Hvordan var du selv som fodboldspiller? Temperamentsfuld, kan jeg sige. Vil nogen nok også mene. Nogen kaldte mig også skildpadden. Jeg dukkede hovedet hver gang, jeg skulle lave en hovedstødstøl, men det er sådan en helt anden tid. Men selvfølgelig er jeg super engageret og kom hver gang til træningen. Jeg har lavet noget research med forældrene, som er ude og kigge på din træning, og de er vildt begejstrede for dig. Ja. Så du har altså en eller anden form for ildsjæl i dig. Du er bare glad for det. Er det aldersgruppen, der gør det? Er det på grund af dine sønner, eller er det bare fodbold, du brænder for? Jeg tror, det er en kombination. Men jeg tror, jeg har savnet det rigtig meget, det her fængsel. Altså, man får jo ikke omklædningsrummet med her, på samme måde, som man jo fik dengang. Fordi vi går ikke i omklædningsrummet. Vi her mødes vi på banerne, og nogle skifter her og så videre. Men det der omklædningsrums, hvad hedder det, stemningen der er, og gutternes, de der unge drenge, der virkelig synes, det er fedt at vinde, men også lærer at tabe. Og det tror jeg, det synes jeg bare giver mig et eller andet, som ikke jeg kan få via min forretning og business. Det var ordene fra endnu en ildsjæl i B93, en som ikke alene lægger nogle kroner, men også lægger sin sjæl i B93. Tak fordi I lyttede og kiggede med.